Hej derude. I dag vil jeg tegne, og jeg bruger disse ting. Og fordi Pokémon Go, det er sådan totalt indlignet, så tror jeg, at jeg vil tegne en Pokémon. Og jeg prøver at finde en god Pokémon, jeg vil tegne. Så ja. Vi tegner... Fuck, det er svært at vælge. Vi tegner en Bulbasaur. En Bulbasaur. Pokémon Bulbasaur. Sorten der, så har vi dem her. Og vi tager den der. Så fjerner vi lige alt det her. Og starter med de her to ting. Så først vil jeg sådan skitse den op. Sådan at jeg sådan tegner den. Lidt for lidt. Og ja, så vil jeg egentlig bare sådan farvelægge den bagefter. Så vi går bare i gang. Man skal selvfølgelig vise ud, hvis der kommer fejl på tegningen. Og så går vi lidt ned, og så vender vi lige, for sådan at kan tegne hovedet på vores Bulbasaur. Jeg føler lidt øret er for stort. Så det korter vi sådan lige lidt ned. Men stadig prøver sådan at gøre det spids. Og så vender vi igen. Lige nu synes jeg selv, den er ret grim. Men ja. Sådan må det vel være. Når man tegner en ny tegning, skal der jo være fejl i. Det har jeg i hvert fald lært, når jeg har tegnet. Og
måske nogle lyde baggrunden. In the background. Men det skal være lidt mere her. Lidt. Sådan der. Ej, den begynder at tage form. Jeg synes måske lige året til lidt længere ned. Sådan er det, når man tager det, men så er der et par gange, så ja. Så det må vi jo bare sådan tage med. Og så skal vi tage ind ud af munden. Det er nok det, der bliver lidt svært, for jeg er ikke særlig god til at tage ind munden. Det er det, jeg er mest lort til. Den blev faktisk ret god. Jeg synes faktisk, den er flot af en side.
Adeline ist ein Tück voll. Das ist gut, sein der Bulbasaur habe auch Rücken. Sunshine Interview. Und das ist mein Bulbasaur und Nino. Okay, I'm going to scream into the tool. Dan, men så vil jeg bare sige, tusind tak fordi I så med i den her video, og jeg håber I nød den. Hej hej.